Hej alle sammen, og velkommen til. Det er meget, meget lang tid siden, at jeg har fået haft et behov, eller haft en fornemmelse på, at jeg skulle ligge lidt kort. Jeg har holdt en meget, meget lang pause, meget lang bevidst pause, for at faktisk finde glæden igen, og finde ud af hvorfor. Så det kan godt være, at der kommer en masse bullerpyg, og det kan også godt være, at der kommer en masse ting, at I kan bruge derude. For mig handler det om, at jeg kan mærke i min mave, at der er nogle ting, der skal ud. Altså, der er nogle budskaber, som skal ud til jer derude, og der er nogen, der skal bruge det. Det kan i hvert fald sådan, jeg lige får det ind. Jeg har ikke sådan helt styr på, hvordan og hvorledes. Så jeg er ret sikker på, at det hele, det kommer. Du ved, vi skal sådan set faktisk bare hygge os lidt. Og jeg vil nok snakke rigtig meget her det første stykke tid, så hvis I ikke gider høre på mig mumle bumle, så er jeg ret sikker på, at jeg når at få sat et link på, hvor I bare kan scrolle videre, så I kan høre den smukke besked, som er til jer. Hvis der kommer mere fra mig af her hen over halvdelen af 2024 og 2025, så bliver det simpelthen tarot med healing. Det er en af de ting, som jeg har fundet ud af, når jeg har lagt privat for folk, at jeg lægger kort anderledes end de fleste tarot. Vi er nok nogle stykker derude, som har healingen med fokus, men jeg ser ikke tarotkortene som andre. Jeg ser healingen. Jeg er også uddannet healer. Jeg kan bare ikke formå at løfte min energi så højt, så jeg kan have klienter. Desværre. Det er en af de barske realiteter her, det er, at man skal kunne løfte sig selv først, før at man kan hjælpe med at løfte andre. Man skal i hvert fald finde ud af, hvor ens grænser er, i hvert fald for at kan give og tage og modtage alle sådan nogle forskellige ting. Og sige fra og sætte grænser, hvad jeg synes, vi har super lært rigtig meget af på den anden kanal, jeg havde. Men det her, det kommer til at hedde Tarot med Healing hovedpunkt. Det fungerer sådan, at jeg ser healing først på indre plan, og så begiver jeg mig ud i nogle kort, og det bliver sikkert noget volapyk her til at starte med. Det var i hvert fald noget, det mig og min veninde fandt ud af, at hvad fanden er det? Min veninde, som også lægger tarot på en helt anden måde, end jeg lægger tarot. Og det kan være, det er derfor, jeg har haft lidt svært ved at finde min vej sammen med jeres seere derude. Det kan også være, at I har tænkt, hvad fanden, det er da ikke ligesom de andre. Jeg går meget op i healingslinjerne, energilinjerne, end jeg går op i kortene. Jeg elsker kort, jeg elsker krystaller. Det er sådan noget, selvom jeg har prøvet at smide det af helvede til en masse gange, så er det noget, jeg vender tilbage til. Ligesom jeg også vender tilbage til healing. Det er, jeg er ikke uddannet healer, jeg er healer. Jeg behøver ikke uddannelsen, men jeg synes, det er rigtig godt. Og det har aldrig været noget, jeg har fortrudt at bruge penge på, fordi man får nogle helt andre redskaber, nogle helt andre måder at mærke sig selv på, at se verden på, og rykke sig selv også spirituelt. At lære sin egen, og lære sig selv at kende som inden for den spirituelle verden. Jeg er ikke en del af den spirituelle verden som sådan. Jeg bryder mig egentlig ikke om den. Jeg synes, folk har for højt strå og for høje i hatten, og er for egocentreret i, hvad det rigtige og hvad det forkerte er. I hvert fald meget af det, som jeg har oplevet igennem årene her. Så for mig, der er jeg sådan mere, hvis der kommer nogen min vej, jeg skal hjælpe, så gør jeg det med kyshånd. Men det er ikke noget, jeg kommer til at reklamere med. Det er ikke noget, jeg har lyst til at tjene penge på længere.
Det er ikke noget, jeg har lyst til at åbne firma med. Det er en af de ting, som jeg har indset, at det er ikke mig, der skal gøre det. Det er der rigtig mange andre, der er til for, men ikke mig. Jeg er sikker på, at universet smider mig sammen med de mennesker, som har brug for mig, eller omvendt. Så det er i hvert fald en af de ting, det er, at jeg laver ikke privatlæsninger. I kan ikke booke mig, fordi at det er en af de ting, som har gjort, at jeg har fået glæden tilbage. Det er forventningerne til mig selv er sløjfet. Så de budskaber kommer ud, kan bruge dem eller lade være. I er super duper velkommen til at lægge små beskeder i kommentaren, som I plejer at være pissedygtige til. Der kan I lægge kommentarer i, jeg kunne godt bruge, det næste oplæg kunne være omkring kærlighed, eller det kunne være omkring en healingsproces i kærligheden. Hvad kan jeg arbejde på kærlighedsmæssigt? Fordi det, som jeg oplever lige nu, det er, at vi står i en energi, transit, you name it, om at vi kan ikke undgå nogle visse relationer længere. Der er nogle relationer, og det er meget, meget følsomt faktisk. Der er nogle relationer, som vi ikke kan undgå længere. Jeg snakker ikke om ekser. Jeg snakker ikke om den, man har siddet fast med igennem 100 år. Jeg snakker om, hvor man godt ved at inderst inde, at det er codependency, man sidder fast, fordi man ikke tør at komme videre. Det er en anden video. Men at man simpelthen undgår at mærke sandheden i sig selv om, hvad er det, mine forventninger er til den her relation. Det er noget helt andet. Ja, og så hej med jer derude. I må meget gerne dele og like, og hvis I synes det. Og hvis I ikke synes det, så skal I ikke gøre det. For mig handler det ikke om, det har været for meget ensporet i likes og hæve energien på en eller anden mærkelig måde, og det gider jeg ikke længere. For mig er det, der kommer budskab, det skal ud, I kan bruge det eller lade være. Hvis I ønsker at dele, så gør I det gerne, og jeg er dybt taknemmelig. Det er helt fra hjertet. Men det er ikke hovedfokus. Hovedfokus er det, som skal ud af budskab. For mange af jer kan I sidde fast i 7 energi. På vej til 8 energi, og det kan godt være det kommer an på, hvordan I ser engletal, hvordan I arbejder med engletal, men for mig er det lortetal. For mig er det, hvor man virkelig, du ved, ligesom ved fuldmåne, så får man virkelig vist, at det er det her, vi skal arbejde på, og det betyder jo også, at man bliver nødt til at være i lorten, ikke? So to speak. Så for at fortælle lidt om mig selv, jeg er 37 år, jeg har 2 børn, jeg bor i Greve, og har været lidt rundt omkring her på det sidste, for at finde min egen hylde. Jeg er, jeg har arbejdet rigtig meget med X-energi de sidste 8 år, og jeg kender den rigtig godt frem og tilbage. Jeg har været single i 8 år, for at arbejde med det. Ikke bevidst, jeg har virkelig prøvet, men det var ikke sådan, det skulle være. Så, og når jeg snakker om X-energi, så er det det der med, at man bliver ved med at sidde fast i den her, man sidder fast i den her rutsjebane, eller den her runde cirkel i round and round, kalder jeg den. I at man bliver ved med at komme tilbage, man kan blive helt skør af den her energi, det vil jeg gerne lige sige, og hvis I kender den, og I sidder i den, så klap jer selv på skulderen, fordi det er simpelthen, for mig har det været en af de sværeste energier at hele. Det har været en rigtig hård energi at sidde i, at man er blevet oplært med, at på en eller anden måde, man har en energi af, at kærlighed er svigt. Man skal lave sig om, at man ikke er god nok. Det kan være, at man selv har omdannet energien af svigt til, at man personligt ikke er god nok som barn. Og man selv faktisk, hjernen er en trigger satan. Så den kan godt gøre, okay, hvis mor og far ikke gider at se min tegning, jamen så er det mig, der er forkert. Det kan godt være, at mor og far bare har haft en travl dag. Det er ikke ensbetydende med, det er også en af de ting, jeg har lært igennem de sidste 8 år. Det er ikke ensbetydende med, at vi har haft en lortebarndom. Men hjernen, sindet, det er en triggery satan.
og den kan ødelægge rigtig meget, når vi står alene med den. Og den måde, at hvis man bliver ved med at sidde fast med en eks, og man har været single nu i 18 år, eller 20 år, eller 10 år, eller 8, eller 5, eller what, you name it, og man er i den cirkel af, ej, nu er det nu skal jeg finde sammen med min ekskæreste, og man ikke har forstået af, jamen den ekskæreste er det, du har lært op med af kærlighed. Det er ikke den sande kærlighed, det er den, som bliver ved med at være skabt af trauma. Og det er den, der gør nas i at forstå, fordi når du har forstået healingen mellem dig og din ekskæreste, så har du forstået dine barndomstraumaer. Og så kan du komme videre til den rigtige kærlighed. Så det første er, at man finder ud af, at man rent faktisk ikke skal tilbage til den her, om det er twin flame, eller det er soulmate, I don't give a fuck, sorry, jeg er så ligeglad. Fordi hjernen kan overbevise os så meget, så vi er ved at blive skøre, at vi simpelthen ikke forstår, at hvorfor skal man gå tilbage til noget, man er gået fra, som vitterligt har gjort så ondt. Og man bliver ved med at gå tilbage til det, fordi man ikke har forstået healing i, at det er for barns ben. Vi har relationer for at hele. Vi har relationer til at bygge et stærkere jeg op. Og det er vores læringer. Personer i vores liv og vores læringer. Det er spejlet af det, vi er inde i. Så før at du skælder naboen ud, eller du skælder ekskæresten ud, eller du skælder you name it ud, dig selv ud, jamen så husk, at livet er en spejl. Og vi er her for at hele det karmiske. Vi er her for at hele og have en bedre forståelse af os selv, vores bevidsthed. Tarot med bevidsthed, kan jeg vel kalde det. Jeg har ikke lavet min nye tarot endnu, eller YouTube. Og der er rigtig mange derude, der skal til at forstå det. Og det er rigtig svært for at forstå det. Det er virkelig svært, fordi at det ene øjeblik kan man være så bevidst om, at det her skal man være sammen med, og det andet øjeblik, så er man jo, fuck, hvad det er, jeg laver. Så det er lidt af det, som jeg har rigtig meget forstand på. Og så har jeg forstand på personlighedsgenkendelse. Jeg kan se folk på lang afstand, hvad de er, og hvad healing er, og hvad de har i deres liv, og hvordan vi hjælpes ad. Hvordan du hjælper dig selv bedst muligt. Ja, og det er hårdt at være selverkendende. Det er hårdt at egentlig forstå, at processen tager tid. Healing tager tid. Og så arbejder jeg også meget ud med fra, at i mit eget liv, at tingene sker, når healingerne er afrundet. Det kan være, når vi får rigtig mange nier i tarotten. Det kan være rigtig meget, når vi får 10'erne og bygger op til en etter eller det fugle. Jamen så kommer vi ud i de her nye begyndelser, vi skal kaste os ud i. Problemet er bare, at nye begyndelser er ikke altid det, vi forventer kan være de nye begyndelser. Eller de nye begyndelser er ikke altid det, som vi tror, at nye begyndelser er. Nye begyndelser kan være for eksempel, at du begynder at tænke anderledes. Nye begyndelser kan være, at du begynder at føle anderledes. Du handler anderledes. Det vil sige, at du begynder at behandle dig selv anderledes, eller behandle andre anderledes. Det kan være, at du begynder at blive mere bevidst om, hvad det er, der er i dit liv. Det er også anderledes. Fordi at sådan som jeg tror, folk opfatter nye begyndelser, så er det nye forhold, så er det, man skal flytte, så er det de helt store arkana, så er det the high priestess, det er the empress, det er the emperor, det er skæbnehjulet, det er helt pisset, det er the sun og the lovers, alle de her store nogen. Derfor har vi en kæmpe forventning til vores liv. Vi har en kæmpe forventning til vores liv, når vi leder efter de her store omskift, som ikke bør være vores liv hele tiden, fordi så er der næsten aldrig ro jo. De små arkanas er jo dem, som dagligdagen bygges op på. Ikke? Det er jo ligesom, at man bliver heller ikke gift hvert år, man flytter heller ikke hvert år, man får heller ikke en ny hund hvert år, man får heller ikke et nyt job hvert år, og hvis man gør, så skal man jo til at finde ud af, hvad det fanden det er, man flygter fra. Så for mig at se, så er det bedre at arbejde med de små
arkanas, fordi i tarotten, fordi det er de små steps. Det er ligesom, når du er i gang med at lave en livsstilsændring, en personlighedsændring, en tøjstilsændring. Det er alle små ændringer, der gør, at man starter ikke med at fjerne helt klædeskabet, eller man starter ikke med at gå op og råbe og skrige af chefen. Man starter med at have indsigt i, hvad er det, at jeg kan gøre anderledes for at tiltrække andre ting? Hvad er det, jeg har lyst til at tiltrække? Hvad er det, jeg har lyst til at arbejde med mig selv? Man bliver nødt til at arbejde med en bevidsthed af, at det er vores eget ansvar at lave de her små rubrikker om. Handler jeg altid det samme sted, jamen, og der aldrig er styr på den spotvareting, jamen, så for gå for helvede et andet sted hen, så er det fordi butikken ikke er god nok. Nu var det kun lige det, fordi mig og min veninde har været nede og handle i den samme Netto i 100 år nu, og de har aldrig styr på en skid. Og jeg kom sådan til at tænke på det, der var nede, hvorfor fanden kører vi ikke over hinanden, ikke? Og så griner man lidt af det, og det skal der være plads til. Der skal være plads til at have det sjovt, og have det dejligt og grine. Livet bør ikke være så tungt. Så skal man til at lave de små ændringer i de små arkanas. Vi kan ikke arbejde i så høje vibrationer hele tiden, at vi skal have de store livshjul frem, eller det store sun. Man er ikke glad 24/7, så ignorerer man sig selv, så ignorerer man de dybe aspekter af sig selv. I kan godt mærke, at der er rigtig meget, der skal siges, ikke? Jeg skal virkelig lave det link til tarotten. For mig at se, så vil jeg gå i gang med at tage et stykke papir, og så vil jeg tegne min krop, bare en tændstiksmand, og så beskrive, hvordan du har det i de forskellige chakras, og så gå i gang med hovedarbejdet i at lave en dream plan i de små arkanas. Hvad kunne du godt tænke dig at lave om med dig selv? Hvad kunne du godt tænke dig at have mere af i dit liv? Hvad kunne du godt tænke dig at have selvrespekt nok til at rykke på i dig selv? Det er det, jeg mener med at lave sig selv om. Fordi hvis man bliver ved med at give hele verden skylden for sit eget liv, jamen, så er livet hårdt. Så bevidsthed, den store bevidsthed, kollektiv bevidsthed, ja. Og så kan jeg også mærke, at energien rigtig gerne vil snakke om, at vi også bør huske på, man skal ikke, man bør. Og det er sådan noget med, at man selv må tage ansvar for, om man har lyst til det eller ej. Det handler rigtig meget om at tage ansvar for de mennesker, man har inde i sit liv. Hvad er det, man godt kunne tænke sig inde i sit liv? Hvad er det for nogle relationer, som man ikke kunne tænke sig inde i sit liv, og så få sagt farvel og tak? Der er ikke noget galt i at sætte grænser, der er ikke noget galt i at sige farvel i respekt og kærlighed, for at vælge sig selv til. Jeg ved godt, at jeg hader selv at bruge det udtryk af, at når en gammel dør lukkes, så åbnes der en ny. Problemet er, at vi ved bare ikke, hvornår den dør åbnes, og det er derfor, at vores mentale sind som menneskeheden er, at når vi ikke selv kan kontrollere noget, og vi ikke selv kan styre noget, eller vi ikke selv kan se det, vi kan kontrollere og styre, så går vi i panik, og så kommer frygten. Og så lever vi på den i stedet for at se, jamen, hvad kan jeg gøre i nuet, hvad kan jeg gøre i dagligdagen, hvad kan jeg gøre for at løfte det, som jeg har brug for, det du har brug for, hvad er det? Og hvis du ikke ved, hvad det er, du har brug for, så accepter, at du ikke ved det lige nu. Og så bed om at få det synliggjort. Få synliggjort evnen til at kigge indad. Få synliggjort de mennesker i dit liv, så du kan se, hvad det er, de gør, så du kan reagere på bedste vis med dit hjerte. Kærligheden, kernen, healingen. Så kommer man videre til det næste step. Og hvis der er noget, vi mennesker er rigtig, rigtig gode til, så er det at få fucking vild i vores eget sind. Så lad være med at slå dig selv oven i hovedet over de ting, som du ikke er så god til. Og så begynd at vise dig selv kærlighed og respekt for de ting, som du er god til. Og så bed om hjælp til at være bedre til de ting, som rusker lidt i dig. Ja, jeg tror det er det, som jeg har på hjertet i forhold til at have været væk et stykke tid. Her på både siden og kanalen.
det er, at vi står i de små transitter, hvor vi faktisk kan gøre en kæmpe forskel selv. Det er lidt ligesom om de store brødstykker er taget for nu, i det her perspektiv i hvert fald. Nu er det de små ting, der skal finpudses. Så ja. Så mange gange er det en rigtig god idé at lære at mærke kroppen og mærke sig selv og finde ud af, hvordan du gør det, i stedet for at blive ved med at køre med 120 i timen. Det er i hvert fald en rigtig god idé. Men fordi at det har været det her emne, at jeg har talt om nu her, i forhold til den energi, jeg kan mærke, jamen så er det ikke ensbetydende med, at tarotten handler om det. Så det vil jeg bare lige sige. Så det vil jeg bare lige sige, og det kunne være, at jeg lige skulle skrive lidt ned, fordi at har det lidt med at glemme mange ting. Så det bliver sgu ikke bedre med alderen, synes jeg. Så det er i hvert fald 21, jeg er færdig med healing-snak. Perfekt. Så lad os gå i gang med tarotten og se, hvad der er af spændende udsigter i forhold til jeres healing og jeres næste step. Hvis I venter at få svar på, at der kommer en eller anden ind, eller kærlighed eller sådan noget, altså så tror jeg, at I bliver ret skuffet, fordi som I nok også har erfaret med mig, som har fulgt mig tidligere, så handler det meget om jeres egen healing, jeres egen selvrespekt, jeres egen kærlighed, selvværd, lave selvværd og you name it. Hvis der er nogen, som jeg kender fra familien, som ser med, halløj, dejligt. Vær aldrig shy for at byde ind med noget og sige hej. Det er der ikke nogen skam i, at det kan være meget svært at egentlig bryde ud som spirituel. Det synes jeg da selv, det var for mig dengang. Du gør det godt. Så der er en, der skal have vide derude fra min familie, at du gør det godt. Så det er jo meget smukt. Så du må da meget gerne skrive i kommentaren, eller skrive til mig, hvem det er, som jeg kender derude, som skal have vide, at du gør det godt. Det kan godt være, det ikke er familie. Så, men du gør det i hvert fald rigtig godt. 22, wow. Det er også en 8, var. Det er 4, 22, det er 2 plus 2, det er holdt op, det er en 8, var. Så står du nok, det kan jo være, at du står i noget, der er lidt hårdt lige nu måske, som du måske kæmper lidt alene med, så skal du jo bare vide, at jeg kan jo ikke vide, hvad det er, fordi så jeg må ikke tune ind på andre mennesker, heller ikke familie eller noget uden tilladelse, selvom at jeg får de her beskeder ind, så ved jeg jo ikke, hvem du er. Så hvis du har brug for mig, så tager du bare fat i mig. Det skal du slet ikke være i tvivl om. Altså, og slet ikke, hvis det er familie. Så er jeg der med 180 i timen. Det er sådan, jeg er. Så det var da lige lidt. Det var da lige lidt hyggeligt, selvom jeg ikke ved, hvem du er. Nå. Nu skal jeg jo lige finde ud af, hvad filan at vi skal have lagt her. Skal jeg jo lige mærke lidt ind på, fordi at det kan godt være, der kommer lige sådan nogle kort her, fordi jeg synes, at folk skal måske have noget hjælp i forhold til det I gennemgår, den proces I gennemgår. Det kan jo være, at man står lidt alene. Det kan jo være, at man føler, at der er ikke nogen, der forstår en. Og det giver jo god mening. Grin hver dag, latter udløser endorfiner og giver din krop energi og glædesfølelse. Og det kan jo godt være lidt svært, hvis man står i nogle ting, som er lidt hårde, eller nogle ting, der er lidt toffe. Men så, hvis du ikke har så mange at snakke med, da jeg ikke havde særlig mange at tale med, der brugte jeg rigtig meget lydbeskeder. I forhold til sådan en, hvad hedder sådan en, man snakker i? Det kan jeg ikke huske, hvad den hedder nu, det er også lige meget, men det har man på sine mobiltelefoner. Og så lyt til den bagefter, fordi så er det sådan, det giver en god selverkendelse, en selvrealisering og alle sådan nogle ting. Og så kommer man ud med det,
og så sætte den film på, eller comedy, eller være sammen med den person, der får dig til at grine, eller et eller andet. Det er i hvert fald nogle af de ting, som jeg selv gør i hvert fald, og det vil jeg i hvert fald anbefale til andre, at det kan godt være, at man ikke sidder og griner, som man plejer i den film, men det gør i hvert fald, at man prøver at vende sin egen energi, uden at være naiv i forhold til det, man står i. Så lad os se her, hvad der er mere at fortælle derude. Der er nok ikke så meget mere, men lad os se, hvad vi skal vide ellers. Der. Der er meget. Det er også fordi, jeg har taget sådan nogle engelske kort. Jeg hader det bare. Luft. Reparation. Man reparerer. Luft. Spark. Sparkling. Revolve. Regret. Air. Så for mig er de her følelser, du kan se dem her, de handler rigtig meget om, at der er noget med nogle følelser, man fortryder, man ikke har givet udtryk for. Man har simpelthen været der er nogle følelser, som man gennemgår en proces, altså fordi du har, eller så er det noget, man har oppe i hovedet. Gemini, Libra, Aquarius. Det er luft. Det kan også godt være, at man står i en healingsproces lige nu, som ikke føles særlig rar, og man ikke rigtig ved, hvad man skal gøre ved det, så derfor kommer man op i hovedet og glemmer at mærke det, man er i gang med at reparere. Det kan være, der kommer lidt mere på det. Så lad os lige se her. Den har vi heller ikke med. Loss. Fragment. Restoration. Ja. Noget tab. Så lad os se her, hvad vi skal vide for tarotten i hvert fald. Der er i hvert fald noget, der... det er den der lille fætter, der er gået i stykker. Hvad skal vi vide? Hvad skal dem, som kigger med, have at vide? Vi har Ace of Wands, så vi har en ny passioneret begyndelse. Det er en etter, det er noget nyt. Og stavene er jo passion, og idéer, kreativitet, og love life. Lad os se, hvad der kommer mere, som understøtter den her passionerede nye begyndelse. Vi har 4 kopper. At du ikke rigtig helt tager imod den der kop der. Kan jeg ikke lige gøre sådan her, så I kan være lidt mere med? Det kan jeg love dig for, jeg kan. Men det var måske lige lidt meget. Sådan der. Jeg ser det meget som den her nye passionerede start. Du er ligesom ved at modtage den. Du er ligesom ved at give slip på de mentale udfordringer, du har. Så du ligesom, det jeg mærker og ser, det er, at den her healingsproces handler om for dig om at give slip for de ting, du ikke ved. For nogle af jer er i gang med den her passionerede start, og for andre er I ikke nået til det. Nogle er i gang med at være i gang med den, og give udtryk for det, og bekæmpe den her frygt. Andre er nået til ligesom at blive bevidst om, at man ikke kan gøre noget andet end at give slip. Og hvordan giver vi slip? Det gør vi ved at hver eneste gang, at vi kommer hen i frygten af og kontrol, og vi ved, at vi ikke kan gøre noget, men vi prøver at gøre noget, så skal vi give slip på det, og lade være med at holde fokus på det, og så holde fokus på nuet. Hvad understøtter mere
Jesus Christ, hvor de hopper. Oh. Four of Cups, Five of Cups, what the feeling. Der er nogen, der simpelthen ikke er klar til at høre det, de skal høre. Der er nogen, der mærker det, der er nogen, der ser det, der er nogen, der er 100% i det, men vender simpelthen ryggen til de her 2 smukke kopper. Jeg får meget ind, det kan være aldersforskel. Det kan være, at det er meget aldersforskel, og det er man ikke parat til at springe ud i. Det kan være, at det har noget med at gøre, at man er meget forskellig følelsesmæssigt, og man simpelthen ikke er klar til at gå den vej, så derfor kigger man tilbage på alle de kopper, som er væltet. Så man kigger tilbage på frygten, man kigger tilbage på alt det, som man ikke har, ligesom alle har. Det er lidt ligesom at være holdt ude i kulden og sidde juleaften og kigger ind på alle dem, som har nogen at holde jul med, men man har ikke selv nogen. Fordi man simpelthen man trækker sig selv væk, fordi det er ikke sådan, de kopper, man ligesom kan tage imod, det er ikke det, man havde forventet, man skulle gøre. Og så er der det der med, men stille og roligt begynder faktisk at acceptere nogle ting. Vi har rigtig, rigtig mange dyr her. Vi har, jeg ved sgu ikke, hvad det er for nogle fugle. Vi har 3 fugle. Vi har et egern. Vi har en hvid mus. Og så har vi de der fugle igen. Jeg bliver lige nødt til at se, om det er, hvad fanden det er. Jeg tror, det er, hvad er det dem der, man skyder efter? Er det, nej, det er ikke gæs. Fasaner. Det er fasaner, du. Ja. Men så har vi alligevel en af de helt største kort, det er The Empress. The Empress er jo et fantastisk smukt kort. Det er jo et kort, hvor at man næsten ikke kan stå. Man er jo alle 4 dronninger. Og du står der med ringen i din egen hånd, ikke? Men der er rigtig der er noget, der bremser her. Der er en ting, som bremser her, for at du kan få den her nye passionerede start, som du drømmer om. Og for meget handler det om ikke rigtig at være ærlig omkring det, som dine behov egentlig er. Og derfor er det, at du måske også tiltrækker det forkerte. Man tiltrækker ikke det forkerte. Det var et forkert ordvalg. men det er noget andet, du rigtig godt kunne tænke dig at tiltrække. Så lad os se, hvad vi mere skal have at vide her. Hvorfor har vi 4 kopper i den her passionerede nye start? Helt sikkert i forhold til det her med, at den er her, så handler det rigtig meget om os at holde fokus på, hvad der kan løfte dig, og skifte din følelse ud med meget drænet energi til meget høj energi. Og det er bare i forhold til, hvad for nogle følelser. Men jeg kører ikke med spirituelle levels. Nu har man løftet et spirituelt level eller whatever. Det er sådan en af de ting, jeg er sådan lidt ligeglad med. For mig handler det om, hvilken energi man er i på dagen, fordi man kan være enormt drænet, og ikke engang kan overskue at gå ud af sengen, men stadigvæk være utrolig spirituelt bevidst. Man kan også være op og danse og have sit eget firma og rent mig, som også er super fedt, men det betyder så, at man så måske det er en anden proces, kan man ligesom sige. Men det er ikke ensbetydende med, at der er noget af det, der er rigtigt og forkert. Men for mig handler det her oplæg rigtig meget om at finde den person, som kan få dig allermest til at grine. Det er den person, du skal gå med. Den, som kan vende dine spekulationer, din kamp med at ryge op i det mentale. Din kamp, for eksempel hvis du er Gemini eller Aquarius eller Libra, jamen så er du jo meget lufttegn, og så kan du lukke meget af for dine følelser ret prompte.
Enten så er det det, eller så står du i et tab, som gør, at du lukker af for dine følelser, eller nogle dybe spekulationer, som gør, at du er for meget i det mentale, som så gør, at det bliver lukket af det her. Altså at du er ikke bevidst om det, du ser ikke på det og ikke til stede, og det vil så kunne hjælpe dig ligesom at grine mere og have det mere sjovt, og den person du leder efter til det er altså en person, der kan hjælpe dig med at få de her, og være mere glad og positiv, og måske ikke så meget positiv, men være mere glad og grinende, og skifte din energi på den måde. Absolut. Nu skal jeg lige have et andet. Nej, jeg skal køre med dem her. Hvorfor har vi Four of Swords? Nej, hvorfor siger jeg of Cups? Og skriv endelig nede i det kan godt være, jeg ikke lige svarer, men jeg liker i hvert fald. Men jeg synes, det er så dejligt at følge med i jeres rejser. Altid. Lige nu og her, der lægger jeg rigtig meget til den her rigtig dybe orange, som vi har på ærnet. Og hvad repræsenterer ærnet? Jamen det gør jo, at vi kan hoppe rigtig langt. Vi kan rigtig hurtigt. Vi speeder frem og tilbage. Hvis man ser sådan en ærn, så er det bare fucking væk. Altså, ja, undskyld, jeg bander meget. Det er en af mine hemmesko. Sten i skoen, eller hvad fanden man siger. Et ærn kan være meget... jeg får sådan hurtigt reflekterende ind. Altså du ved sådan, hvis du selv skal sætte dig selv i det der med at kan reagere rigtig hurtigt, og ikke rigtig når at få tænkt over tingene. Jamen altså, et ærn kan måske også være lidt mere skjul. Et ærn kan være god til at se tingene oppefra og ned. Jeg kan godt få fornemmelse af, at du er rigtig dygtig til at løfte dig selv op over situationer og kigge ned og vide, hvad du skal gøre rigtig hurtigt. Så derfor er du ikke sådan en chit-chatter. Du ved, hvad du skal gøre på det pågældende tidspunkt, og så går du bare amok, og der har du jo de 4 dronninger bag dig. Man kan ligesom sige, de her fasaner er jo meget jaget. Det er dem, jægerne går efter, og det er dem, de skyder og er et let offer. Så der tænker jeg også, at måske du kan være meget naiv i forhold til mennesker, så derfor giver du folk en for lang snor, og derfor kan du blive skudt ned ret hurtigt. Højt at flyve, højt at flyve, og så dybt at falde, eller hvad er det, man siger. Så det jeg sådan får ud af det der med, at du kan komme hurtigt op i en følelse, og så er du bare hurtigt væk fra den igen, eller helt dybt nede. Og for mig er det depressionstegn, at man kan flyve så højt og falde så dybt på ret kort tid. Så hvis du er stresset, eller er i en depression, eller bare har for eksempel ADHD, eller du har OCD, eller andre psykiske lidelser, så er det et klassisk tegn. Og der vil jeg altså bare gerne have lov til at sige, at jeg har rimelig mange diagnoser bag mig, uden at jeg er sindssyg. Jeg er meget normal, ikke? Og det har mange af min familie også. Og der vil jeg bare sige, at vi er noget af de smukkeste mennesker i hele verden, hvis jeg selv skal sige det, alle sammen. Og folk, som har noget bagage psykisk, er ikke dårlige personer. Vi er ikke dårlige personer, vi er meget smukke personer. Vi reagerer meget på vores følelser. Vi reagerer meget, prompte og tit ikke særlig konstruktivt. Men det er fandme også det, der gør os helt vildt smukke og unikke. Fordi vi holder os ikke inden døre, medmindre det er det, vi har behov for. Vi er meget selvrealiserende, vi er meget spekulerende, vi er meget... og så nogle gange så går det bare stærkt. Men jeg synes, der er mange smukke facetter i de psykiske lidelser, fordi vi har rigtig mange måder at se tingene på, som andre ikke gør, og det er det, der skiller os ud. Det er meget smukt. Så lad være med at være flov. Lad være åben over for det, fordi det gør tingene meget nemmere. Nå, lad os se her. Hvorfor har vi 4 kopper? Og jo mere vi bliver ærlige omkring os selv, hvem vi er, jo hurtigere går det også i, at folk omkring os kan se, hvor dejlige vi er. Vi skal ikke lave os om for nogen. Vi skal kun
for eksempel med kroppen, det er jo et kendetegn, som kommer igen og igen. Det er det her med, at jamen, enten så er du for tyk, eller så er du for tynd, eller så er du for høj, eller så er du for kort, eller så er din BMI forkert, og så kan du ikke få hjælp, eller så har du den forkerte sygdom, eller der er ikke noget, vi kan gøre for at passe ind i kasser, som simpelthen ikke eksisterer. Det er regeringen og de højere magter, der prøver, og der mener jeg ikke Gud, jeg mener Folketinget, som alle dage har gjort det. Dem, der tror, de er bedre end os, de putter os ned i kasser. Folketinget, loven, alle de her ting, folkeskolerne, alle de ting. Der er ikke plads nok til så mange forskellige mennesker, som vi er på den her planet. Vi kan ikke proppes ned i kasser. Det gør vi, går psykisk under. Og det er 100% regeringens skyld. I'm sorry, men det er det. De tror, at de er bedre end os, og kan skabe de her rammer omkring os. Det er helt tilbage til da kvinder havde lov til at smide deres BH'er eller komme ind i Folketinget. Det bliver meget firkantet for mig nu, fordi der er ikke, også fordi jeg har gået det igennem, som jeg selv har gået igennem, men også min søn. Der er ikke plads, eller en af min søsters børn også, eller der er så mange børn, der lider under de her firkantede rammer i grundloven, og mange forskellige personligheder, og you name it. For mig, der burde loven pilles fuldstændig af led, og så starter vi forfra, ikke? Fordi den er så tusse gamle, er det til at kaste op over. Og det var ikke det, vi skulle snakke om. Nu prøver jeg altså at trække det her kort. Jeg bliver bare så... Helvede, er I selv ude i livet, eller hvad? Og mærker, hvordan det foregår. Jeg laver ikke på hovedet. Men... Ja, okay. Så, hvordan kan du arbejde med den her med ikke helt at være i mål med at åbne op, og så tage imod? Det skal jeg fortælle. Jeg skal bare lige gøre, så den her bliver lidt større. Vi kan få lidt plads. For mig handler den her om, at du sidder der og føler, at du bliver jaget, og du hopper op og ned i bevidstheden, og der er den her kop, der bliver rækket ud til dig, men du er lige ved at være der, fordi når du ser den her person, så personen har øjnene og blikket rettet imod den her kop, så der bliver ikke kigget væk. At du er i nuet. Det, der skal gøres for, at du kan tage imod den her kop, universet rigtig gerne vil give dig, det er, at du bliver simpelthen, det er en 10'er, og det vi snakkede om i mit oplæg til at starte med, det er, at du ligesom er på den her spirituelle rejse, hvor du er ved at være i 9'erne og i 10'erne, så du er ligesom ved at give slip på de her ting, for at komme til den her nye passionerede start, som kan være alt muligt. Men det handler simpelthen om, at du slæber på for meget, og der er rigtig mange ting, som du bliver nødt til at vælge fra nu. Hvad er det, alle de her 10 stave repræsenterer? Er det ting, du slæber på af gamle drømme? Og ting, som du føler, det er jo ikke det mentale, fordi det er jo alle de her rigtig mange nye passionerede begyndelser. For mig at mærke og se, det er, at du har ikke overblik over de ting, du står i lige nu, så du bliver nødt til at vælge ting fra. Du har taget for meget på dine skuldre, så du kan ikke filtrere imellem det mere. Du mangler simpelthen overblik over alle de her ting, du rigtig gerne vil, og derfor har du svært ved at tage imod noget nyt følelsesmæssigt, fordi du simpelthen har for mange bolde i luften. Men det er ikke ensbetydende med, at det ikke er godt, fordi du har The Sun, og du har The King of Swords. Så du bliver nødt til, og så du skal simpelthen give slip på det gamle, som du ikke kan tage med mere. For mig kan jeg give dig et eksempel af, jeg vil rigtig gerne være healer, jeg vil rigtig gerne være selvstændig, jeg vil gerne tjene min egen penge, eller du ved, sådan rigtig gamle drømme. Jeg vil også gerne tabe mig, jeg vil også gerne tage en uddannelse, jeg vil også rigtig gerne, kæmpe for min søn, og jeg skal komme efter, der skal jeg. Problemet er, at vi har ikke energi til alt. Og det har du heller ikke.
Så for at du skal kunne komme videre og modtage den nye spirituelle rejse og healing for dig, så bliver du simpelthen nødt til at skære ind til benet og være ærlig over for dig selv. Det her, der kommer kongen. Du kan ikke få en højere, jo, du kan få de emperor, men det er ikke der, du er lige nu. Du har de empress, og det betyder følelserne. Du er i dronningerne, du er i alle de følelser, du skal være. Men du skal filtrere imellem dem, og der skal du bruge, sværdens konge. Og så skal du simpelthen bruge det positive i livet til at skære ind til benet. Det er det, der understøtter den her for dig, som ser med. Og nu vil jeg rigtig gerne skifte Tarotus. Så har vi det der med, jeg rykker det lige herover. Så har vi det der med, at du egentlig er i, jeg vil egentlig rigtig gerne have dem sådan her, fordi der er jo plads til det. Så har vi den her, hvor du for at kan komme hen til den her passionerede start, så har du også noget, du skal kigge på i forhold til at kigge væk. Og det er jo også en flugt, kan man ligesom sige, ved at blive ved med at kigge på de her bager, som er væltet, som er slut, som er done. Det kan være ekskærester, det kan være gamle healinger, det kan være gamle jobs, handlinger, tankemåder, venskaber, you name it. Det du bliver ved med at vende tilbage til gang på gang, når frygten tager over. Det kan være, du stikker af. Det kan være, du flyver væk mentalt. Det kan være så mange ting. Det er følelser, det er kopper, så det er følelsesmæssigt, du stikker af. Så når universet titter lidt frem, så har du rigtig meget, du lige skal have lavet, ikke? Fordi så har du ikke lige tid til det, som universet skænker dig. Jamen, det er lidt sjovt, ikke? Fordi det er sådan jeg ser det som sådan en en form for en måde, du handler på, at når der er noget, der titter frem, halløj, puha, det har du ikke tid til. Nej da, du har så mange ting, du skal, og ej, du ved, det kan være, der er en eller anden, der gerne vil date dig, eller et eller andet, eller altså, så er du for sagen, og så flygter du fra det, og så har du altså så mange, du hopper op og ned, og det der æren der, det kan bare ikke gå for langsomt. Så vil du hellere flygte og være på flugt, end du i realiteten vil give slip på flugten. Man kan ligesom sige, når man har rigtig mange bolde i luften, så er der rigtig mange bolde, der falder til jorden, som vi ikke når, for vi kan ikke nå at skabe 10 idéer til have 10 store arkanas i vores liv. Vi bliver nødt til at filtrere i det. Så for mig det her, det kan jeg se som at være, at du bliver drænet på så hurtigt et level, at du måske, du når ikke engang at se, hvad det her det er. Den her kop, som der kommer til dig. Så ja, lad os prøve at vende tilbage til det her. Så der er altså gamle handlingsmønstre her, der skal filtreres i og være ærlig om, for at du kan se de her 2 nye følelsesmæssige begyndelser til din passionerede nye start. Ja. Og det er hårdt arbejde. Der er ikke meget glimmer og sparkling på healingsvejen. Udover det, vi selv kan reflektere over og skabe selv. Og det gør du så ved at finde de personer, som får dig til at grine og have det rigtig godt med dig. Og være dig. Jeg vil i hvert fald også sige, hvis det er, at du ikke er på din medicin, så skal du til at begynde på den igen, fordi du tager for alt for meget ind, og det kan altså også være det her. Du tager simpelthen for mange indtryk ind. Så har vi her en helt ny begyndelse følelsesmæssigt. Du er bare ind med kopperne, det kan jeg godt mærke. Vi har de her, Page of Cups, så det er helt nye begyndelser. Vi har en helt ung energi her med fisken, så det kan være, at du er fisk, eller at du den her nye begyndelse kan være en person, som er fisk. Det kan være, at du har øje på en fisk. Jeg ved det ikke, der er noget med fisk. Men det her, det er en helt ny måde at arbejde med dig selv på, og dine følelser på. Det er et helt nyt blik, som du
Vi har lotusblomsten, vi har det lyserøde, det er uskyldighed, det er små børn, det er babyer, det er sådan meget mildhed og meget, ikke naivitet, det føler jeg absolut ikke, men meget, skal du ikke lige have en krammer? Og så har vi kommunikationen. For mig at se, så har du den blå hat og det her lagen over dig, eller hvad fanden det er. Det er, at du rigtig gerne vil kommunikere for dit hoved af, dit mentale sind, men det er altså det, du skal se at holde op med. Du skal se at begynde at kommunikere for dit hjerte. Og det er sådan, som du har det på det givende tidspunkt. Og hvad du har behov for i det givende tidspunkt. Og det er din nye passionerede start. Absolut. Man kan ligesom sige, at du har farver indikerer rigtig meget, hvad du arbejder med chakrams wise. Så du går på mildhed, du går på sårbarheden. Det er dit fundament, prøver at blive bygget op på. Men lige nu står du lidt i den orange. Det er meget fortiden, det er traumer og så videre, og så har du solar plexus hernede, hvor du skal til at ligesom se på dit fundament. Hvad er det, der dræner dig? Hvad er det, der giver dig energi? Og så videre. Og begynde at skille det lidt fra, så vil du begynde at gå mere på din omsorg. Og så kommer du hen i den røde, det er meget ro, stabilitet og fundament. Og så har du alle de her lotusblomster, og det er jo den spirituelle udvikling. Du har de blå farver, som indikerer resten af dine chakras op til dit hjerte. Og det er med spirituel bevidsthed og den blå kommunikation ud for passion. Så der er godt gang i den her nye milde begyndelse, men vær mild ved dig selv, fordi du er helt nybegynder. Den her nye passionerede start kommer også med en undertone af The Empress, som er de 4 dronninger, som jeg ikke vil komme nærmere ind på her. Det kan du selv undersøge ved at slå det op. Men det er stavenes dronning, det er koppernes dronning, og det er sværdenes dronning, og det er, hvad mangler vi? Vi har stav, vi har kopper, vi har sværd, og så har vi pentacles som mønterne fundament, ikke? Så lad os lige se, hvad der understøtter den, hvad du kan arbejde med for at komme bedre over i The Empress. Og som sagt, når vi arbejder med healing, så er der ikke noget, der hedder køn. Der har det Tower. It feels like shit, goddammit. Sorry. Jeg kan virkelig relatere til det. Og så får du, prøv nu at se her. Jeg vil rigtig gerne vende dem om, men de skal nok mere være på hovedet. Men det er nok, hvem det nu lige er, det skal være til. Du får det Tower, og når du skal kommunikere for alle dine 4 dronninger, det betyder, at du skal lære at mærke rigtig godt efter, fordi du har alle elementerne. Du har jord, du har luft, du har vand, og du har ild. Så det er rigtig meget at mærke efter og lære at mærke. Vi får ikke mere, end hvad vi selv kan håndtere. Det er i hvert fald det, jeg tror på. Men det gør, altså 100% den kommer ud den her vej. Så nogle af jer vil være lukket for den spirituelle vej, og være lukket for kærlighed. Men der er også nogle af jer, som helt sikkert har den største kærlighed til jer selv og jeres omgivelser, og den spirituelle forståelse for, hvad et tower betyder. Et tower, det her det er en af de lidt mere voldsomme tower, der findes nogle, der er lidt mildere, men jeg tror, at nu er det tid til at smide de her silkehandsker og begynde at tage det her projekt lidt mere alvorligt, end hvad du har gjort hidtil. Og det betyder, at universet, at der bliver gjort plads til noget nyt ved Tower. Så det vil sige, Toweret kommer hen og fjerner det, som ikke skal være længere. Det er personer, kan blive fjernet fra dit liv. Jobs skal blive fjernet fra dit liv. Økonomisk bidrag kan blive fjernet fra dit liv. Altså universet rykker simpelthen om på den energi, du står i, for at ligesom komme hen til noget andet. For at du lærer at være i de her 4 dronninger. Det kan være relationer, som opfører sig anderledes, end hvad du plejer, så derfor bliver du nødt til at mærke ind på, hvad de 4 dronninger repræsenterer i dig. Og de 4 dronninger repræsenterer i dig The Lovers, den største kærlighed, der findes mellem 2 mennesker, eller sig selv og universet.
eller sig selv og sin krop og sind og ånd, og så har du det spirituelle syn. Så noget blokerer jo lige nu for dig, eller i dit liv, for at du kan være i de 4 dronninger. Så derfor kommer universet jo så hen og skaber det her tower. For helvede, det går godt. Jeg skal lige det undskyld. Men altså, jeg er ikke til pænebrug. Så The Stars er jo virkelig, hun er på vej ud i vandet der, og hun hælder selv vand, og hun står ved vand, og hun er helt nøgen og sårbar. Men hun ved også, at hun gør det rigtige. Hun ved, hun har sin ryg. Hun har sin rygring, kan man ligesom sige, fordi hun forstår det budskab, hun deler i kærlighed. Hun forstår, hvorfor hun gør de ting, fordi hun forstår de 4 dronninger, hvad de enkeltvis repræsenterer. Både i kortene, men også healingsmæssigt og i sig selv. Når du forstår det, så forstår du The Tower, og så forstår du The Empress. Så det her, det din healing repræsenterer lige nu, og det kan godt føles sådan lidt, hvad snakker kvinden om? Så er vi fat i noget, fordi for det meste, hvis man føler det, når man går i gang med en healing, nu vil jeg bare sige 55 der, så kan det være ligesom det der med, som vi har hørt rigtig mange gange, hvis du kommer hen og ligesom snusker vandet op, når du går i vand, så kan man ikke se bunden. Det er det samme med energi. Hold da nu ferie en hund. Kæmpe Grand Noir, tror jeg det hedder. Damn. Nå, når vi prøver at se bunden, eller vi ser skoven, eller ikke kan se skoven for bare træer, så skal man lige have lidt tålmodighed til al grumsen falder ned igen, og så bliver vandet klart, klarhed, healing, så kan du se bunden igen. Hvis du har tabt noget, så kan du hurtigt finde det. Og det er det, universet sådan set også lige kommer ind med her. Men jeg vil rigtig gerne give dig nogle gode råd med på vejen, fordi jeg føler, det er meget sådan, jeg snakker meget. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Eller hvad energien mener. Du får faktisk en af de gode råd. Nu blander jeg det lige igen. Men Two of Pentacles, det handler rigtig meget om ung, ny fundament igen og stabilitet. Fordi du cirkler rundt mellem de her 2 mønter, som er vækst. Ja. Og så har vi skibene der bagved, som der er godt nok bølgegang, ikke? På følelserne. Så lad os se, hvad er det gode råd, hvad er dem, som ser med her og har forstået det her, og ligesom de kan mærke det på en der plan. Så lad os lige se, hvad er det gode råd. Den kommer der. Magikeren. Ja, det kan jo næsten, for mig er det et skidegodt kort, altså, fordi det betyder, at der skal mere krydderi på hverdagen og tilværelsen, og der igen får du får alle elementerne igen, og det synes jeg jo er skidesmukt. Magikeren er alle elementerne, og der er roser, og der er kærlighed, og du har 8-tallet, som jeg også sagde, vi var oppe i 7-8. Så der er også der er en livscyklus på en eller anden måde. Men skab den der spirituelle glød og for helvede, hvordan skal jeg forklare det? Accepter den du er, og dit smukke sind, og hele dig, og være dig, fordi du skal ikke være en anden. Du er dig med hele pakken. Det handler rigtig meget om det der med at selvrealisere og finde kernen til kærlighed, og det er jo i dig, og hvordan du bærer dig og respekterer dig selv på, og det gør du ved at sætte grænser og over for de mennesker, som du har i dit liv, over for dig selv også, fordi du bliver ved med at bygge på os her. Og du får The Sun med hele universet, men det handler også virkelig om at finde, hvordan skaber du magi i dit liv.
Og det er det, du skal finde ud af, for ligesom at kunne komme i gang med den her passionerede start. Ja. Så lad os se, hvad... Hey, der gik en hel time, før jeg gabte det. Det må man sige, det er flot. Jeg plejer altid at gabe lige så snart jeg begynder. Altså. Nå, lad os se her, hvad skal vi mere vide fra englene i forhold til den her situation, vi står i. Wow. Flot kort. Ærkeenglen Raphael. I am helping you healing psychology. Psykologisk, challenge in yourself and others. You are a healer like me. Beautiful. So beautiful. Skal vi lige se, om jeg har et til. Skal vi vide mere fra englene? Isabella, yes, the timing is right for the new adventure. A happy outcome follows your positive expansion. Absolut, og det er jo sådan set også det, vi har snakket rigtig meget om, ikke? Eller jeg har snakket rigtig meget om. Så lad os se her, hvad vi mere skal vide. Hvad skal vi mere vide i forhold til den her, den kom der. Her det er hovedkortet. Sjovt. Heal yourself. Vi tager lige en anden, ikke? Man kan jo ligesom sige, at vi kan jo altid heale os selv, både ved at skabe ro omkring os, og vores hensigter, vores overblik og alle sådan nogle ting. Vi kan rent faktisk også heale os selv ved at få en større bevidsthed på vores egen valg og vores egen måde at styre vores eget liv på. Så for mig er healing ikke kun at lægge på en briks. For mig er healing også at tage ansvar for de valg, vi tager. Og er det ud fra kærlighed, eller vores sind, eller vores traumer, eller vores hjerte, ikke? Det her, det vil ikke rigtig starte. Eller start. Det vil ikke rigtig snakke. Det bliver det sådan igen. Tyren. Det giver absolut ingen mening på det her opslag. No. Nobody nope. Eller det har vi så. Skal vi se om det her det gider sådan godt. Jesus Christ. Hvad skal vi vide mere fra englene? Og man kan ligesom sige, altså jeg tror ikke på, at englene er en engel. Altså det er jo bare menneskeligt. Men englehealing eller engler, det er jo den mere positive side af livet. Den mere positive og mildhed og sårbarhed til sig selv. Hvor at vi kan have tarotten, som er lidt mere dybergående i bevidstheden, kan man ligesom sige. Og så har vi alle de her orakelkort, som er meget sådan overfladisk på en eller anden måde, synes jeg. Det kom der. Prosperity. Okay. Archangel Ariel. Din materielle behov er provided, altså sørget for, as you follow your intuition and manifest your dreams into reality. Så jo mere du går med det, du egentlig godt ved i hjertet, og jo mere du går med de ting, som du 100% godt ved, så løfter du dit materiale og økonomiske og mønterne i din vækst, kan man ligesom sige, ikke?
Så har vi, hvad skal vi vide til vores krop? Hvad skal vi arbejde med? Hvad vil kroppen gerne have, vi arbejder med? Fortiden. Læg fortiden bag dig. Du kan ikke ændre den, men kan vælge at ændre dine handlinger og vaner i fremtiden. Det kan man så ligesom sige, det er meget af det, som jeg har snakket om i hele det her oplæg. Det handler om at lige præcis at lægge de ting, som vi ikke kan bruge mere. Alle de her ting her, som dræner os. Og så være bevidst om, at de eneste, der kan gøre det, det er jo os selv. Og accept. Din skytsengle vil aldrig svigte dig. De accepterer dig og elsker dig for den, du er. Også meget af det, som vi har snakket om her, det handler meget om, at du er den, du er. Og så find det enormt smukke i det. Lad os se, om der er en kvinde eller mand i dit liv, der rigtig gerne vil sige noget til dig. Det kan jo godt være, I tænker det derude, at der lige er lidt love, eller den her passionerede start, om den ligesom har et eller andet med sig. Passion kan jo være rigtig mange ting. Det virker ikke som om, at der skal siges noget her. Så har vi det. Der kom noget der i hvert fald. Love call. Wow. Okay. The sword and the rose. Trust, relationship. Nej, hvad står der? Horror, focus, power. Og så har vi love call. Someone express love. A message or love. Thinking of you, letting you know. Så der er i hvert fald en, som arbejder med at tage kontakt til dig, i forhold til ligesom at udtrykke sin kærlighed over til dig. For det kan være det lidt af det her. Men den her person vil rigtig gerne i kontakt med dig, vil rigtig gerne snakke med dig. Og jeg vil rigtig gerne prøve at lægge et kort på, hvad det er, den her person gennemgår. Sværdet i The Sword and the Rose. Clarity, Trust, Revolution. For mig ser jeg det som The Sword and the Heart. Altså du har sværdet i hjertet. Og stå ved sin sandhed. Og der er kun en vej frem. Og at det også er, altså det er enormt smukt også. Men lad os se, hvad der er at sige for det. Der var åbenbart mere. Girl talk, and I like you. Someone likes you. Romance is blooming. Fun and flirt. Time with a friend. Moving on. Happy single. Life is the moment. Have fun. Så nogle bliver singler. Nogle kommer i parforhold. Eller you name it. Det kan være mange forskellige ting. Nogle er singler. Og nyder det. Og har ja-hatten på. Lad os se her. Hvad er det dybere i det her? The inner child. Der er nogen, der arbejder dybt på indre plan, kan man i hvert fald sige. Hvad skal vi vide mere omkring det her love call? Altså der er i hvert fald en, som kan være i eneboeren lige nu. Jeg ved ikke, om I kender den. Det var bare nummer 2 kort. Eneboeren her. Jeg har en fornemmelse af, at den her person har været i eneboeren, for ligesom at komme ind på, hvad er det, at den her person kan være utrolig spirituel, men nok ikke rigtig er bevidst om det. Måske for nogen kan de være bevidst om det, men den her person har været i eneboeren og er nu klar til ligesom at række ud igen. Solitude også. Lad os se her. Så hvis du ikke har hørt fra den her person ret længe, så er der en grund til det. Det er ikke fordi, du har været ude af personens liv. Altså det er 100% en, som du kender. Men du behøver ikke at kende personen meget. Det er måske bare sådan... Jeg ved ikke, hvorfor jeg får udkendt Danmark igen. Men sådan, du ved ligesom, at man har 300
venner på Facebook, men hvad, man er venner med 2-3 af dem, ikke? Eller du ved, det er sådan lidt sådan, jeg ser det, ikke? Igen så har vi okay, jeg skal lige forstå det her kort. Anima Modi, M-O-N-D, Mondi. Jeg har ikke bogen til det her kortsæt, så jeg kan ikke engang læse det for jer. Men jeg kan fortælle, hvad det er, jeg lægger mærke til. For det første, så lægger jeg rigtig meget mærke til de øjne, som er på. Så der er i hvert fald en, som holder rigtig meget øje med dig. Jeg lægger mærke til den indre person, som er i meditationstilstand indeni, og ligesom har den her diamant, og det er ligesom den orange, du ved, sådan, har virkelig øje på fortiden og arbejder med den. Og så har vi rigtig mange forskellige tegn. Altså, den her person kan måske være lidt forvirret, fordi man sådan prøver at finde ud af, hvad er min lykke? Prøv lige at tage et til. Men vi har jo stjernen. Vi har alle farverne. Vi får flere kort her. Et kort her. Jeg bliver simpelthen nødt til at finde et andet kortsæt, fordi jeg forstår det ikke. The Mother. Det er lidt irriterende, men det er jo sådan, det er en gang imellem. Nå, lad os prøve alligevel også at få det ud, som den gerne vil sige. Så hvis du kender en, som har trukket sig 100% the box, ja. Hvis du kender en, som 100% har trukket sig fra dig, prompte, så den her person virkelig i vildrede, om personen har gjort det rigtige. Personen står i hvert fald i et eller andet i sit liv nu, som gør, at personen rigtig gerne vil tage kontakt til dig igen, i hvert fald i forhold til at have arbejdet med sig selv rigtig godt. The Ocean, det er jo følelser. Så personen kan være gået for, og så får du også The River. Så der kommer i hvert fald spark på de her enorme følelser, som har været gemt væk. Ja, absolut. Fordi den her person har valgt at trække sig og ligesom lave, nu får vi lige rosen også her. Så lad os lige se, hvad skal vi mere vide i forhold til den her person, som højst sandsynligt nok kommer ind i folks liv her om ikke særlig længe. Det er, at personen har truffet et valg om den her rose. Det kan være det dig, der er sandheden om dig. Det kan være sandheden og rosen af dig. Det kan være sandheden om, hvad personen har brug for at vækste i sit liv. Lad os se her. Vi har 10 stave. Anden gang, så den her person er virkelig i gang med... Okay, det er ikke kun stave det her. Slap af, mand. Det er ren passion, det her. Det er lidt vildt. Ja, okay. Den her person er nået til 10 stave. I det her kærlighedskortsæt, så handler det jo om, at man er nået til en afsluttende. Men den her person får virkelig også med, altså 7 stave ind også, altså stokke, eller hvad vi nu kalder dem. Og så har vi også 3. Så det kan være, at den her person har kæmpet med, hvilke 3 skal man vælge? Hvad er det, der giver mest passion og vækst i forhold til, hvordan jeg gerne vil leve mit liv? Og så har vi også 7 stokke. Jeg vil egentlig rigtig gerne lige prøve at læse dem. Fordi det er sådan ligesom om, der er et eller andet mere i det her, jeg ikke lige helt kan finde frem til, lidt irriterende. Vi har 3 stokke, 3 stave, det er den her. Du har sat alt på et bræt, og er nu afventende. Spændende udvikling, du har gjort, hvad der står i din magt, og nu er
resten op til Gud, skæbnen, Allah, karma. Det evige skriftes fokus er uendelig energi, tilfælde, hold nu kæft, altså tilfælde, eller hvad fanden står der, eller hvad du nu har valgt at kalde den styrende princip i dit liv. Slap af, sov trygt, forvisning om, at du har gjort alt, hvad du kunne. Det handler jo rigtig meget om at tage styring på sit liv igen. Her lyder den klart besked, sats alt. Hvis du vil opnå din drømme, mål, må du tage en chance, hop i med begge ben, og det vil vise sig, at alt er som det skal, og din samarbejdspartner på den anden side af det store ocean, vand igen, er tilliden værdig. Den eneste garanti, du på forhånd kan få, er dit eget totale engagement. Så den her person er altså virkelig villig til at gå all in her. Så lad os køre videre med de 7, så tager vi dem lige i rækkefølge her. Så har vi de 7 stave. Så den her person du står i en presset situation. Der er mange, der gerne vil fortælle dig, hvad og hvordan du skal gøre. Og det, som det ikke er nok, er du opfyldt af forvirring og modstrid idéer om, hvordan du skal takle situationen. Altså dig. At du er opfyldt af forvirring og modstrid idé om, hvordan du skal takle situationen. Men hold trods alt fast i den oprindelige plan. Du nyder at bruge dine kræfter, og til tider lykkes det dig ovenikøbe at se det morsomme i situationen. Stå fast, hold ud. Så personen har virkelig været i mange forskellige følelser omkring dig og til at række ud mod dig. Så hvis den her person ringer til dig, og du tager den, eller sms'er, eller you name it, altså så vid, at det er ikke uden tanker og overvejelser og det større blik på, hvad det kan føre til. Så har du de 10 stave. Du er nu nærmest fremme, og du er udmattet. Du overvejer at vende om, men du ved godt, at det er en dårlig løsning. Så skal du starte forfra endnu en gang. Der er kun én løsning på dit nuværende problem, og det er at fortsætte. Du er et sandt talent for at starte ting op, men for en gangs skyld står du i en situation, hvor du er tvunget til at gøre det færdigt. Ærgerligt, men sandt. Tag det som en oplevelse, og glæd dig til resultatet. Så den her person har måske også lidt flugt i sig, og igen fasanerne, ikke? Er bange for at blive skudt ned, men man kan ligesom sige trip, trap, træsko, ikke? Og skal gerne ind i den her træer, hvor at personen gør det, som personen er meant to be. Og så får vi også The World her. Igen at jonglere med Two of Pentacles. I forhold til at så tage de her 8 stave, som er kontakten til sin queen. Og her der har vi så The King of Swords og The Queen of Swords. Så det vil jeg rent faktisk gerne slutte af med. Så det var en lidt længere healings video, end jeg havde regnet med. Men hvis du kunne bruge det til noget, og der er noget af det, der resonerer igen. Hvis du har lyst til at like, må du meget gerne gøre det. Så bliver jeg glad. Hvis du ikke har lyst til det, så er det også helt i orden. Ja, have det rigtig godt. Abonner på siden. Den er helt ny igen. Men igen, kun hvis lysten den er der, og du føler, at du gerne vil have, når der kommer en læsning til, at du skal være den første, der ved det. Så ja, held og lykke derude. Du kan godt. Du har en stor indsigt i, når du er ernet, når du først har set det hele oppefra, så er du godt på vej til at gøre det, der skal gøres. Så held og lykke derude, og alt kærlighed herfra, og så dejlig aften, eller dejlig morgen, eller eftermiddag, eller formiddag, eller hvornår du nu ser den, men husk nu, at tiden den er ikke relevant inden for energiarbejde. Det er det rette tidspunkt, du ser det på, og hvis sindet tager for meget over, så sluk, og så se den igen på et andet tidspunkt, fordi nogle gange, så har vi brug for lidt tro, håb og kærlighed, for at få løsnet op for de traumer, som stadigvæk sidder fast. Så have det rigtig godt, og til vi ses igen, og så have det dejligt. Hej!